så smider den væk, og man gerne vil lave sit småspil, så går det altså for det meste stærkt den anden vej, hvor man så er i ubalance med få forspillere tilbage. Hjørnespark fra Martin Retov. Slå ind i klyngen der. Havret igen. Væk af Bernburg. Kasper Lorentzen. Gislason. Fliktakke. Drømmemål. Stefan Gislason. Det er altså et stående saksespark. Og så ser den ellers op i krogen. Der kan Jesper Hansen ikke nå op. Et underligt mål sparket ind af islændingen her. Det er once in a lifetime, man får lov til at score sådan et mål her. Du havde sagt det, Jens Jørgen. Brøndby er ved at sætte damp på. Men at det skulle udmønte sig i sådan en scoring her, det stod altså ingen steder. Prøv lige at se. Det er underligt sparket ind. Simpelthen fantastisk mål, det her. Det må kandidere til årets mål, sæsonens mål. Og Gislasons 5. sæsonmål. Og jeg garanterer det flotteste af dem alle.